Hej så gutter, og velkommen til. Vi er på vej ind på Hypixel serveren. IP'en er mc.hypixel.net, hypixel.net. Vi skal nemlig spille noget mere Smash Bros. Det var faktisk ret sjovt sidste gang. Så jeg er på. Jeg er på ham Skullfighter. Jeg har faktisk lige prøvet med ham der, Darth Maul eller Darth Vader, eller hvad fanden han er for en. Han var med svær, altså virkelig svær. Og derudover så crashede min optagelse også. Så fuck det. Det bliver noget rigtig skrald. Åh, satan, han ser altså vildt nok ud. Du skal ikke fuck med mig. Du skal ikke fuck med mig. Okay. Skal lige en granat der. Okay, Cookie Monster der. Så vi kan skyde ham ud over. Det er nogle gode granater, jeg faktisk lige fik drøget ned i der. Nej, du skal sat med... Du kan fucking tro dig, kan du? Jeg vil også lige en granat der, og så get the fuck out of here. Hvor bliver han af? Hvor meget HP har han? Vi skal smadre den Hulk der. Du har 36 HP. Skal vi se, om vi lige kan ændre på. Hulk, han er sat blevet sur på mig. Hvad så, Hulk? Skal du smash den her? Good luck. Fuck, saben, der er en eller anden, der vil have min sjæl der. Jeg tror sgu, det er Cookie Monster. Kom her, kom her. Okay, here we go. Let's go, let's go. Fuck, de fik mig. Okay, jeg har to liv tilbage. Vi har alle sammen to liv tilbage. Det er fint nok, det er fint nok. Jagter mig kraftigt nu. Ah, pis, nu mister jeg forbindelsen til nettet. Min vores router her i hytten, den er begyndt at opføre sig mega mærkeligt. Og lige smide mig af nettet, sådan i ny og næ. Så det gør så lige, at jeg mister nettet sådan til tider. Det er sygt akavet. Og der mistede jeg det kraftedeme igen. Oh my god, jeg håber fandme ikke jeg dør på det her. Please. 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 Smash ready. Altid. Okay, let's go. Jeg tror ikke, man skal blive ramt af Hulk's smash. Fuck! Okay. Så Bing J, han har to liv, jeg har et liv, og okay. We got this. Nej, jeg vil ikke derned, Oh my god, det var edderrøv mig tæt på. Han er nemlig der.
Kom her, Hulk. Ej, det er rigtig pis, det her. Og Hulk, han går bare amok. Okay, vi smider en bombe der. Okay, fuck out. Okay, det er så kun mig og ham. Det er kun mig og ham, der tilbage nu. Så kom. Så kom. Nej! Satans. Ej, han havde 60 HP, man. Åh. Vi fik en anden plads. Men stadigvæk. Det var kraftedeme ned ad en kamp. Så nu er min skold for alle level 3. Prøv at, jeg synes, det her game mode er fucking sjovt. Lige et lille heads up. I aften på streamen, der spiller vi... nej, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Lad mig lige finde ud af, hvordan det hedder. Der spiller vi et... altså, jeg spiller noget Minecraft, men så laver vi en turnering, hvor I kan spille med. Og jeg kan ikke huske, hvad der vinderen får. Det finder jeg også lige ud af. Det står her i min e-mail her. Vi spiller Bubble Shooter. Vi spiller Bubble Shooter, og I kan hente spillet inde på games.skills.com. Der er en link nede i beskrivelsen. Ind på streamen, min streamen er twitch.tv/brianfromdenmark. Lige ved landvejen, der er også link til det nede i beskrivelsen. Kom ind i aften og kig med, jeg starter streamen op cirka klokken 19, og jeg tror konkurrencen her, eller turneringen her, den løber ind til en 9-10-tiden. Så kom ind og vær med, og vi trækker vinderen direkte på streamen, og jeg kan ikke huske, hvordan de vinder. Det er en gratis turnering, og der er $50 i præmier, og det bliver fordelt ud mellem alle dem, der spiller med. Så kom ind og vær med, der er rig mulighed for, at alle kan være med i hvert fald. Tusind tak, fordi I så med, folkens. Brian from Denmark signing off. Peace.